I'm known grave, the one who died maintaining his night. His will been so strong and musically inclined. His sad melodies coming out like a smoke from the woody fire. And he sang, Maibuye Africa, sing now Africa, sing loud, sing to the people, let them give something to the world and not just take it from it. And will you ring the bells when you come back? Will you beat the drums when you come back home? Will you ring the bells when you come back? Will you beat the drums when you come back home? Will you ring the bells when you come back? Will you beat the drums when you come back? The hip hop that coming, the hip hop that coming. Our voice to African music will turn to the music of the people. Yes, people's music, by the people's culture. And I'll be the one who'll climb up the mountain, reaching for the top of our Africa days, while the poor woman waiting for the reason. Hippo-rullen er blevet designet af to ingeniører fra Sydafrika, Petty Petzer og Johan Jonker. Ingeniørerne valgte at designe et unikt produkt til adgang til vand i landdistrikterne i udviklingslande. Projektet startede i 1994, men den fik sin første anerkendelse i 1997 med prisen Design for Development Award. Siden 1997 har virksomheden eksporteret 50.000 hippo-ruller i 20 lande. Hippovandrullen eller hipporullen er en anordning til at transportere vand lettere og mere effektivt end traditionelle metoder. Den bruges især i udviklingslandene. Den består af en tyndformet beholder, der holder vandet og kan rulle langs jorden og et håndtag fastgjort til tyndaksen. I øjeblikket bruges produktet i landdistrikterne i Afrika, dens enkle teknologi er egnet til landdistrikternes natur. Befinder sig i heterogenet marked med en monopolmarkedssituation, det vil sige, at der er nogle præferencer på markedet. Men virksomheden hipporuller.org er den eneste udbyder af produktet. Produktet kan købes i hjemmesiden hipporuller.org, og dens pris er $125, det vil sige 850 kroner. Produktets pris er høj i forhold til andre præferencer på markedet, men produktet differentierer sig med dens idé og unik design. Virksomhedens ordrebehandling og logistik foregår på deres hovedkvarter i Sydafrika. Virksomheden har en webshop, der behandler ordre fra deres kunder. Kunderne kan vælge at købe produkter til sig selv eller donere til mennesker i udviklingslandene. Virksomheden har en bred logistisk mulighed, hvor de kan sende produkter til alle lande i verden. Når virksomheden får en ordre, behandles den i deres system. Derfra sendes den til deres lager, og til sidst sender virksomheden produkter til den ønskede adresse. Der er fri fragt, hvis der er tale om donation. Virksomheden anvender pulsstrategien i deres promotion. Det gør virksomheden ved at anvende de forskellige markedsføringskanaler til at udbrede deres budskab. Virksomheden anvender sociale medier til at sende deres budskab igennem den sociale verden. Virksomheden har været med en række tv-udsendelser i blandt andet CNN, hvor de præsenterede det unikke produkt. Virksomheden anvender også en opinionsleder i deres markedsføring. I denne sag skyld er det Nelson Mandela, som synes, at det var en unik idé, som vil hjælpe befolkningen i udviklingslandene. Will you ring the bells when you come back? Will you beat the drums when you come back?